God aften. Så sidder jeg her igen. 9. række nummer 3. I teatret. Teaterrummet. Det er et dejligt sted at være. Det er et rum med plads til latter, med plads til tårer, med plads til det overfladiske grin, og med pladsen til den dybsindige tanke. Jeg er taget herop på Bellevue Teatret for at se Det Brune Punktums show, Helbredelsen af manden med den visne hånd, eller Du må godt i numsen. Brun. Hvad dækker det egentlig over? Det er farven på vores afføring, men samtidig er det også en farve, som i hvert fald min generation forbinder med vores forældre, med Hessian-vægge, Bo Bedre-kataloger, IKEA i 70'erne, børneværelser. Punktum. En fonetisk afslutning. Noget, som stopper. Men så er det, jeg får et lidt voldsomt chok, fordi når jeg så sætter de her lyde sammen, det brune punktum, ja, så skal man jo blot lægge 2 og 2 sammen, så er man godt klar over, hvad det er, det betyder. Det hentyder nemlig til røvhullet. Det brune punktum. Røvhul. Det er jo ikke, fordi det gør mig specielt tryg som teatertilskuer, som medvider i teatrets rum, at vide, at det, som jeg skal sidde og se, rent faktisk refererer til et røvhul. Det vækker nogle associationer til en erogen zone hos de fleste. Røvhullet som erogen zone. Når jeg så går lidt videre i programmet og ser, hvem det er, som jeg skal sidde her og nyde i aften, ja, så er det 3 unge skuespillere, komikere, artister. Hella Joof, Peter Frödin og Martin Brygmann. Ja, Hella Joof har vi jo set viden omkring i det danske teaterlandskab. Hun har været på Det Kongelige Teater, vel nok noget af det fineste og længste, en skuespiller i Danmark kan komme. Hun er en flot mulat-skuespillerinde. Måske nok den mest fremtrædende af de mulat-skuespillerinder, vi har i Danmark. Så vidt jeg er orienteret, så har hun en afrikansk far. Og det er jo klart, at det giver os en forventning og en stemning om Afrikas mystik, den mørke jungle, en rigtig negerpige på scenen. Men så har hun Peter Frödin og Martin Brygmann. 2 rigtig sjove fætre, som vi har set i mange sammenhænge. Ja, jeg skal ikke lyve og sige, at jeg aldrig nogensinde har set et ugeblad. Det har jeg. Og jeg har nogle steder set billeder af Hella Joof og Peter Frödin sammen. Er de kærester? Er det 2 private kæresters forhold til en ven, 3. hjulet i en gig, som der står i Den kroniske uskyld, som vi nok alle sammen har læst? Er det det, vi skal være vidne til? Eller leder titlens, ja, slet skjulte homoseksuelle signaler os hen på tanken om, at det i virkeligheden er Peter Frödin og Martin Brygmann, som er kærester? Det kan godt blive voldsomt at skulle kigge på kvinden i dette trekantsdrama. En ting er sikkert. Det bliver meget interessant at være vidne til de ting, der foregår på scenen i aften. God fornøjelse.